Det var specielt Lance Armstrongs samarbejde med den stærkt dopingmistænkte læge Michele Ferrari, der endnu en gang blev spurgt til, og som endnu en gang fostrede et meget skarpt og meget følelsesladet svar. I'm confident in the relationship, but never denied the relationship. I believe he's an honest man, I believe he's a fair man, and I believe he's an innocent man. I've never seen anything to lead me or lead me to believe otherwise. Again, people are not stupid. People will look at the facts. They will say, okay, here's Lance Armstrong. Here's a relationship. Is that questionable? Perhaps. But people are smart. Do they say, has Lance Armstrong ever tested positive? No. Has Lance Armstrong been tested? A lot. Was Lance Armstrong's team put under investigation and their urine from the 2000 Tour de France, where there was no EPO control, was it tested for EPO? Yes, it was. Was it clean? Absolutely. I think the people believe in that. Mig og Michael vil gerne byde velkommen her til Tour de France køkkenet. Dagens anretning ligger her på bordet. Ja, Pille, hvad har vi på menuen i dag? Ja, der er jo der er forskellige ting at vælge imellem. Vi har også nogle små gule bananfiduser. Det er vist ikke noget af Michaels yndlingsenergi, kan man sige. Hvad, Michael? Nej, jeg skal nok være sulten for at hamre sådan en her i. Det er jo så en af dem, som jeg foretrækker. Den er rimelig hurtig at spise, og det tager omkring 10 sekunder at få sådan en ned, mens hvis vi er over i sådan en energibar her, der lige så tørre som et stykke knækbrød næsten. Det kan godt tage et par minutter. Og når de kører med 65 i timen, så har jeg ikke tid til at spise sådan en her. I år der er vi kommet en tand højere op i hierarkiet blandt cykelhold. Det har vi så lagt mærke til, fordi vi nu er begyndt at få nogle med chokoladeovertræk. Der er dem med vanilje og banansmag. Det er jo ligesom at gå ned på hjørnet til chokolademutter og købe en skumbanan. Så det er jo ligesom hittet blandt hele holdet. Jamen altså, vi lagde ud med sæsonstart, der havde vi jo lidt af hvert. Og der var blandt andet en kasse med karamel til det første løb, hvor jeg var med til at tage godt for mig af retterne. Men efter det første løb, så har jeg ikke set noget. Det var med karamel. Dem har vi ikke set mere. Mens at dem med mint og sådan noget, der ikke går så godt, dem er der masser af. Vi har kørt rundt med sådan nogle her lige fra vores gode gamle juni tid, og det er ligesom det, vi har været lidt ydt nu. Jeg ved ikke rigtig, det kører jeg ikke rigtig mere, synes jeg, med sådan en nedslidt banan. Jeg vil nok foretrække den her med chokolade, ikke? Men en anden variant end en appelsin. Der vil jeg nok gå over i noget rosinhaløjser. Sådan en lille bananfidus med to slurke orangedrik også. Så er man oppe i fem kokkehuer. Ja, men det jeg kan kun holde med, Jacob. Helt sikkert. Han begyndte at køre på cykel som 14-årig sammen med sine skolekammerater i fødebyen Albacete, og allerede 10 år senere har han nået stjernestatus som et af de største cykeltalenter i verden. 24-årig Oscar Sevilla Ribera, kaldet El Niño på grund af sit evigt smilende babyface, er spansk cykelsports håb om en ny Miguel Indurain, selvom det er en anden spansk cykellegende, der har inspireret den unge Sevilla til at begynde som cykelrytter. Altså, siempre me ha gustado todo el tipo de deportes y en especial ciclismo. Yo recuerdo ver a sobre todo la época de Pedro Delgado, de verle en Tour de Francia y salir por la tarde a jugar a la calle soñando de que era él, de que era Pedro Delgado y que iba corriendo en bicicleta y siempre me ha gustado este deporte. No sé, creo que te se mete y te gusta la cosa y siempre me fascinó y soñé con ser profesional y correr el Tour de Francia. Oscar Sevilla viste allerede prøver på sit talent for 2 år siden med en samlet 13. plads i Giro d'Italia. For første gang var han midt i den cykelverden, han havde drømt om at være en del af siden drengeårene. Siden er han bare blevet bedre, men selv føler han ikke, at titlen som stortalent er noget tyngende pres. El equipo de Mateo Persson, yo vengo como aprender. Tengo 24 años, creo que estoy un poco joven y tengo mucho que aprender. Yo creo que todavía pues la presión era un poco yo mismo día a día y lo que quiero es eso, coger experiencia, ver momentos difíciles de carrera, etapas como la contrarreloj el otro día, nunca había corrido ninguna, pues tener esas sensaciones para en un futuro pues conocerla más de cerca y saber ya cómo tienes que prepararte, cómo tienes que hacer las cosas.
Trods sin kun 24 år er Oscar Sevilla blevet selve livsgrundlaget for Kelme-holdet. Sportsdirektør Vicente Belda ville lukke Kelme sidste år, hvis Sevilla havde forladt holdet. Han ser nærmest uanede muligheder i det unge talent. Quizás dentro de 2-3 años es un corredor que lógicamente tiene condiciones o puede tener condiciones para ganar un tour. De momento vine sin ambición ninguna, sino a terminarle y ahora pues ahora que tengo mayor blanco y estoy en buen puesto, pues aguantar este mayor blanco para subir el podio en París, sobre todo, y luego puedes hacer lo mejor de la general, pero tampoco me obsesiona. Sevilla ha venido a aprender, a saber lo que es el Tour. Va ahora primer joven y, lógicamente, pues bueno, quiere hacerlo lo mejor posible, ¿no? Si puede ser sexto en París, mejor que octavo.